Hallo Leute, folgendes op, velkommen til denne video. I denne her video spiller vi noget Build Battle, og vi er Nyborg Gaming med. Og ja, og det samme gør vi så i min video, bare at spille med Niklas, Niklas Gaming, nej, Niklas. Nick, bare Nick. Nick. Ja, Nick, og vi spiller Build Battle sammen med Nick. Yes, og vi finder lige en Build Battle. Ja. Eller hashtag, jeg gør. Ja, han gør, jeg gør, ja. Men, ja. Du venter bare. Der sker noget her. Team Build Battle. Kan bare send mig den. Yes. Super. Yep. Team Battle. Server Mini 11.4R. Ja, okay. Rip. Og jeg tænker vel, vi tager 3 games. Ja, jeg kommer til at klippe i hvert fald. Det tror jeg også, jeg gør muligvis. Ja, du skal i hvert fald lave dig lidt i San Vegas. Ja, det ved jeg godt. Du skal have lært mig det noget mere. Ja. Ja, det skal jeg. Det er det gode. Det sjove er, at vi begge to bor i Nyborg. Ja, vi bor i samme by. For en gang skyld snakker jeg med en, der faktisk bor i samme by som mig selv. Ja, det er faktisk meget sjovt. Ja. Okay. Og jeg kender ham. De er en af mine venner, der bor på der, hvor jeg bor på det der kollegie. Og vi skal bygge hvad? Chokoladebar. Ej, hip. Du har været noget af tema at få bygget, men ja. Ah, det er easy nok. Hashtag not. Bygger vi det ud af? Jeg går bare lige i gang. Lige så stille, sådan. Okay. Jeg laver bare et hus, og så kan du komme noget, hvad fanden, kakaopulver derinde, eller hvad der er. Hvorfor skal det være? Mørkt træ, eller hvad? Kakaopulver. Ved du ikke, hvad kakaopulver er herinde? Når Google-bilen til, eller hvad? Ja. Okay, jeg skal lige have noget koblet. Jeg laver sådan en villagerhus-agtigt. De er meget nemme at lave. Og nu står jeg inde i det. Ja, du skal bare være glad for, at der ikke er kommentar på endnu. Så må jeg bare smadre det. Nå. Ah. Nu overlever du lige lidt. Så finder vi lige... Jo, 2 døre. Sådan er det bare. Jeg kan ikke finde det der Ubi'ens. Det ved jeg ikke. Jeg kan aldrig huske, at de hører under. Wow. Ja, det er sjældent, jeg bruger dem til noget som helst. Det er under pinden. Ja, jeg har fundet dem ikke. Jeg er stadig langsomt. Skal jeg sætte sådan et træ eller hvad? Nej. Du skal finde, hvor har jeg dem henne. Du skal tage sådan en item frame, og så komme dem ind i. Hashtag easy. Ja, hvilken gulv skal det være? Det ved jeg ikke. Det... Oh. Kom item frames, i item frames. Ikke så godt. Det skal bare være hele vejen rundt, eller hvad? Ja. Er det her noget med... Eller der skal også være nogle vinduer, selvfølgelig. Der skal være vinduer her. Sådan der. Jeg er god til at sætte item frames i item frames. Ja. Det gav meget mening. Hashtag not, men Sådan der. Gå væk. Sådan der. Gå væk, item frame. Åh, vi har kun 4 minutter tilbage, rip. Okay. Skal lige finde den. Væk, og... Hvordan lige det er en chokoladebar? Sjo, det ved jeg ikke. Jeg prøver du at smøre mand i lort? Ligesom Molle skede huset, eller deres værelse til. Det var ret ulækkert. Molle, hvad bilder du dig ind, altså? Det er chokoladebar. Det er en chokoladebar, så kan du købe noget chokolade, og... Kan vi lige lave sådan nogle her diske her, og så... Sådan der, så kan du sidde og æde ren chokolade, fy for helvede egentlig. Ej, det kunne være lækkert her.
Skal jeg lige have den der, og... Den der. Og det lyder lidt ulækkert, men okay. Den der. Og den der. Og så skal vi have det samme over på denne side. Og hvilken kop skal jeg have påledet hver uge? Det ved jeg sgu ikke, det. Hashtag I don't know. Sådan der, og sådan der. Fuck, den der jukebox der, den er irriterende. Stik med det. Der. Hashtag, jeg er god til at bygge. Jeg tænker bare sådan lidt, at ikke ved, hvad snakker om, man. Så skifter du ud. Nu skifter du til quartz-blokke. Ja, jeg kan bare køre hele gulvet herinde. Jo, det gør jeg også. Det er vel nemmere, end at gøre sådan her. Ja. Så skal der bare tage på rip, man. Når vi det? Ja, jeg har en hurtig måde at lave tag på. Nu er det så her, jeg skal gøre sådan her hov. Aha, nej. Jo, deroppe skal der også. Hele vejen rundt, så har jeg en nemmere metode. Skal de finde den? Bum. Og der kommer selvfølgelig musik over. Ved mig i hvert fald. Det ville jeg se, om jeg kunne finde ud af, men ellers må han hjælpe mig, fordi han har brugt det meget mere end mig. Jo, det har jeg. Jeg har brugt det... Jeg startede med at bruge det til intro for 4 år siden, og... Ja, det er lang tid siden. Where are we gonna... Sådan der, chokoladebar. Så tager jeg lige et skilt. Chokoladebar. Sådan, så er vores chokoladebar færdig. Hvad laver du? Laver en mini-chokolade bare. Nå. What the fuck? Prøv at finde på det. Altså, hvis det er en chokolade bare som en, vi kan spise, så magter vi ikke at lave den. Og det har vi ikke tid til. Bum. Okay, vi kan gå til lys. Oj, nu er det. Nå. Ah, pis. Op og slap af, man. De er gået til den super poop. Ej, jeg giver den en OK. Jeg når det ikke engang er vågt. Nå, ja. Åh, den er fed. Den giver jeg en OK. Ja, faktisk. Det ligner bare et svær. Super poop. Han er klar. Det er awesome. Det er awesome. Yes. Ej, okay. Rolig nu. Den får en good. Slap af, de har lavet meget chokolade, mand. Har de intet liv? Ej, det er en brownie. Ja. Den får en epic. Ja, den får en Linden Jerry. Ej, den er skrald. Så har de lavet chokoladetog. Ej, nej. Så gør den til en OK. Ej, super cool. Ja, en hvad det så hedder. Den er åbnet af, der står Crunch Bar. Jeg nåede ikke at stemme. Nå, det er heller ikke, Jeg giver den en cool. Nej, jeg giver den en super cool. Hvad er det, jeg er lidt fucked here. Okay, what the...
Ej, skrald, altså. Ej, nej, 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 nej. Jeg fik skrald på mig. Skrald igen. Det er en, der er skåret, eller ligger ned, og så er der en 3D-en. Og en 2D-en. Hey, fuck. Årh, det er en baby. Fy for helvede. Ej, den baby er meget, meget sød. Nå. Årh, frød. Den får en OK. Sukuhuri, okay. Nej. De har lavet mange forskellige. Ej, den passer ikke. Ah, vi fik en 7. plads. Nej. GG. Au, mine ører. Men vi kan gøre det bedre i næste game. Vi tager bare lige et sted mere. Et eller andet. Ja, det kan vi. Altså, det kan vi. Super, sådan der. Vi kan gøre det meget bedre. Ja. Men ja, du må stille lære mig det der med at lave musik ind over. Ej, det er ikke så svært, altså. Jeg kan bare skærmdele efter den her video her, så kan jeg bare lige lære dig det. Not that hard to learn, altså. Ja. Hvis du kunne, så skulle du lave mig timelap, når det kan du ikke i din... Eller? Det gør jeg bare over Moonmaker. Nå, ja. Altså, så er tingene... Så meget ved jeg heller ikke om Sony Vegas endnu. Men ret og sagt, på min Moonmaker. Hvis du nogle gange har set, hvordan, hvis jeg skal lave det selv, hvordan starten bliver på det. Er den så i sort så lang tid? Så er den sådan, du ved, det der, hvis du har set nogle af mine andre videoer. Ja. Der laver den det der mærkelige, hvor det er over Movie Maker, jeg ved ikke, hvad det er, der gør det. Det kan vi lige tjekke bagefter, vi lige optager. Ja. Jeg kan bedre vise dig det end forklare dig det, tror jeg. Ja. Tvide min ser det godt. Fordi der er nogen, der har skrevet et eller andet til det. På et tidspunkt. Hold op. Vi har lavet Skype i 3 timer. Wow, er tiden gået så? Allerede 3 timer. Okay, hvad er temaet? Enderman. Okay, det er ikke så svært. Skal jeg bygge et eller andet andet, der har noget med Enderman at gøre, hvor de lever? Skal jeg lave, at den stjæler en jordblok eller sådan noget der? Ja. Altså, når du kommer til armene. Ja. Hvad skal gulvet være lavet ud af? Jeg kan lige give dig blokken. Jeg kan ikke, fordi det er dig, der har, Iron, så det er dig, der skal gøre det. Okay. Du skal sikkert også, jeg kan sikkert heller ikke... Jeg kan heller ikke skifte vejret og det der. For helvede. Det der med, det er dig, der... Plot time. 6 a.m. Sådan der. Det skal være mørkt, jo. Yep. Skal jeg prøve at bygge en mini som ændre manden? Held og lykke. Ikke at du ikke kan, men... Okay, ham her ændre manden, han bliver stor. Jeg tænker lidt sådan, at vi gør ham sådan... Lidt liv-agtig. Liv-agtig, hva'? Ja, benet. Nå. Hvad får vi til at pege foran? Fordi vi kan. Eller hashtag jeg kan.
Det er virkelig tændt at se, når man bare bygger ud af sort ene. Ja. Okay, 4 minutter tilbage, så er det 4 minutter. Nej, man skal jo ikke lige kunne spørge sig om det sorte her. Hvor man sætter dem. Ja, det bliver rigtig godt. Det håber jeg da. Jeg går da bare nok med at bygge op. Ja, det gør du. Hvordan gør vi det her? Det er faktisk meget hårdt at bygge. Min er nok mest awesome. Wow, starter det ved vores. Nu er det ikke det, jeg vil spille. Han er skrald, den der. Hey, jeg vil have taget et thumbnail. Eller, ja. Hvad? Jeg vil have taget et billede til videoen af Endermanden, men det nåede jeg ikke. Af vores? Ja. Åh, rip. Ej, ham der, han er skitten. Han er tynd, han er 2D. Ej, nej. Byg dog i 3D, altså. Nej. De kan ikke finde noget at bygge. Wow, de øjne der. Hvad sker der lige for dem? Det ved jeg virkelig ikke. Nej, den er meget sød, den der. Men den får en poop. Super poop. Okay. Ej, Ej, fy for helvede. Og hvis I synes, jeg dømmer uretfærdigt, det er nok fordi, jeg er en af de gode til at bygge herinde. Eller, hashtag tredje gang, jeg bygger, men... Ja. Jeg har bygget et par gange herinde, men jeg har aldrig sådan vundet på sådan noget der. Jeg vandt dage siden. Alle brugte det samme tema som os, helt ærligt. Altså, jeg lavede nok den bedste af dem alle sammen. Det er de bare 2D, altså. A stone face. Super god, Ben, der. Fuck med ham egentlig. Den mindste her, den er meget kønnere. Ja, det er den normale jo. Ja.
Wow. Det er helt nether world, altså ender world ting. Yep. Det var det. Det var lidt, ja. Nå, ender mund. Wow. Wow, har vi brugt så langt, er den allerede så lang videoen? Ja. Jeg kommer også til. Hvilken? Hvordan kan vi få en... 6. plads. Det fatter jeg ikke. Ja. Seriøst. Det bliver noget af en lang video, ellers skal vi bare stoppe her og efter. Skal vi finde vores... Ah, pis, det nåede jeg ikke. Nå, men jeg tror, vi stopper videoen, synes du ikke? Jo, skal vi ikke lige mødes, hvor er du... 13. Wow, jeg er 31. Jeg er over i det hjørne der, hvor vi startede. Hvis du ved, hvor det er, ja, det er godt. Og ikke med et K på hovedet. Jo, det er meget mærkeligt. What the fuck? Nå, men jeg vil sige... Jeg fjerner det igen. Men jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med i den her video her med Nyborg Gaming. Der vil være link i beskrivelsen til ham, så gå ind og tjek ham ud. Og så, der vil nok komme nogle flere videoer med ham. Det skal vi lige have planlagt. Ja, det skal vi nemlig, og det samme vil jeg så også sige, at der vil være link i beskrivelsen til Nick. Ja. På min kanal, eller i videoen hedder det så. Og gå i hvert fald ind og tjekke ham ud. Han er super awesome. Ja. Så i en form for... Eller jeg vil give en shoutout til ham. Yes. Ja. Yes. Men... ja, det var i hvert fald alt for den her gang. Jeg først troede jeg Bill Bartle med Nicholas. Ja. Nick. Fuck, jeg er god til at lave det der. Nicholas. Bare kald mig mit normale navn. Det gør jeg ikke. Okay. Men Niklas, Nick, ja. Men... Nå, vi må hellere slutte her, ellers bliver den for lang. Ja, jeg cutter bare i den, du ved. Yes. Nå, ja. Men vi ses i næste video her. Det vil nok blive en Skype-præsent for min side af. Jeg ved ikke, hvad han side af. Det finder han sig selv ud af. Det finder jeg ud af. Det kan det være, det bliver en video med... Strandet. Ja, med strandet, eller med dig igen, eller sådan et eller andet. Ja, og det er vel den 16. allerede, oh my god. Og jeg skulle faktisk til at også og i seng og sådan noget lige om lidt, så vi ses. Ja, vi ses, folkens. Hej. Hej.